Der sker noget meget mærkeligt i Lukas Nielsens forhave. Ødelæggeren. Det er mægtigste kraft i hele universet! Vi må slå igen med den her. En mikstur. Hvad er det lige præcis, den kan? Og Lukas' problemer bliver bare større. I takt med, at han bliver mindre. Menneske, kom med os! Jeg foreslår ydmygt, at ødelæggeren bliver dissekeret og undersøgt. Vil du æde mig? Hånden på hjertet, jeg æder dig altså ikke. Hånden på hjertet, ikke på numsen. Hej! Hvad er dit navn? Det er tid til at begynde din træning. Fra Warner Brothers Pictures og producer Tom Hanks. Wow. En myre offrer sig altid for sine venner. Hallo? Nej! Han kommer for at udslette hele kolonien. Vi kan arbejde sammen og stoppe ham. Nu har vi chancer! Myremobberen. Jeg føler ligesom, vi burde angribe noget. Det ser sårbart ud.